Hej. I dag vil jeg fortælle om forsøget med saltets opløselighed i vand. Det handler om, hvordan saltets opløselighed i vand også danner bundfald, og hvor jeg kommer også til at snakke om, hvorfor det sker kemisk. Så formålet med det forsøg var, at vi skulle finde ud af, hvilke salte, der kan opløses i vand, og hvilke der danner bundfald. Vi blandede forskellige saltopløsninger sammen, og så vi, hvad der skete. Så hvis der kommer bundfald, noterede vi farven. Bundfald betyder, at der sker en kemisk reaktion, hvor der er dannet tungt opløseligt salt på bunden. Og så til vores forsøgsopstilling, så brugte vi havde nogle buretter og et plastikark, og så brugte vi til at blande saltene, og så dryppede vi 4-5 dråber på hver opløsning sammen, og så observerede vi derefter bundfaldet og så dens farve. Og så som de kan se her, har vi et lille billede til at demonstrere, hvordan det så ud. Så har vi jo nogle forskellige farver, som du kan se. Vi har nogle gullige, noget sølv, og dem kommer jeg også til at komme lidt videre ind på her nu. Så her har vi nogle af de eksempler, som jeg havde med i mit forsøg. Så for eksempel når vi blandede natriumsulfat og bariumklorid, så kom der noget hvidt bundfald, som vi også så på her tidligere. Det var altså det tungt opløselige salt, som var i bunden, som der ikke rigtig skulle opløses. Men da vi så blandede natriumsulfat og kaliumoid, skete der ingenting, og det forblev klart. Der var også nogle andre blandinger, som I så førhen, som der gav bundfald som med en blåhvid kulør, og så havde vi også den gule, og så var der nogle andre ioner, som det viser, at ionerne de går sammen, og om at danner stoffer, der ikke kan opløses. Så den her model, den viser en ionforbindelse, og den sidder i et iongitter. Det er en gitterstruktur af ioner, så de blå, de er negativt ladede ioner, og de røde, de er positivt ladede ioner. Så er der nogle vandmolekyler, det er de her med 2 hvide prikker og en rød prik. Det andet er et molekyl, det adskiller saltet, det er i hvert fald det ødelægger saltet, det nedbryder saltet. Fordi den røde ende af vandet er negativt ladet, så den kan tiltrække de positivt ladede områder. Og den hvide ende, den er jo positivt ladet, så derfor tiltrækker den de negativt ladede områder. Vand er jo et polært stof, hvilket betyder, at den har en positiv pol og en negativ pol. Grund til, at det er polært, er, at iltatomerne, som er de røde, og har en højere elektronegativitet end brintatomerne, som så er hvide. Når et salt eller når et salt er let opløseligt, bliver ionerne jo adskilt og opløst i vand. Men hvis det er tungt opløseligt, kan vandmolekylerne så ikke trække sig fra hinanden, hvilket så binder de sig sammen igen, og den er et fast stof. Det resulterer jo i det bundfald, vi ser i det eksperimentet. Et godt eksempel på en fællingsreaktion er, når vi blander sølvnitrat og natriumklorid. Først bliver ionerne jo opløst. NO3 bliver til Ag+, og NO3-. NaCl bliver så til Na+ og Cl-. Og så sker reaktionen nemlig, at Ag+ plus Cl- danner så AgCl i S. Og i S, det er i solid form. Og AgCl er et sølvklorid, og det er jo et tungt opløseligt, så det danner et bundfald. De andre ioner minus Na+ og NO3- forbliver i vandet. Ionerne, de har bestemte ladninger. Sølv har en ladning på +1, og klorid har en ladning -1. Så de passer perfekt og danner AgCl. Hvis vi brugte magnesium i stedet for, så ville vi jo få Mg2+, og det kræver jo 2 negative ioner for at balancere, f.eks. 2 Cl-. Og derfor dannes MgCl2 og ikke MgCl. Det handler om, at de positive og negative ladninger skal gå op med hinanden, så at det bliver ligeligt fordelt. Som lige før snakkede jeg jo om S og i L og i A, og jeg vil lige forklare lidt mere, hvad det er. I reaktionsskemaer bruger vi tilstandsformer,
Og AQ betyder, at stoffet er opløst i aqua, og S betyder, at det er et faststof, undskyld. Det kunne jo for eksempel være, at hvis S, altså for eksempel bundfald, og L det er jo væske, så for eksempel vand, og G står for gasser. Og det hjælper os også med at forstå, hvordan stoffet kan reagere under, reaktionen. Så skulle jeg lige snakke om nogle mulige fejlkilder, som vi kunne have i det her eksperiment. Nogle mulige fejlkilder, vi kunne have i forsøget, det er, hvis man for eksempel ikke drypper lige mange dråber på. Så kan reaktionen nemlig blive sværere eller kraftigere. Det kommer jo an på, om du drypper for lidt eller drypper for meget på. Og hvis opløsningen så forveksles med hinanden, så kan man jo også selvfølgelig få forkerte resultater. Så det skal man jo også lige holde øje med. Det kan også være, at i hvert fald det tænkte jeg også på, at der kunne være rester fra tidligere tester på det plastark, som vi havde. Det kunne jo også påvirke resultatet på en måde, så hvor at det vil forurene det. Og så kan farvevurderingen også have noget at gøre med en fejlkilde umiddelbart. Fordi farvevurderingen kan jo være lidt subjektivt. Så hvad min partner vil synes var blå, kunne jeg nok forestille mig at være lilla. Og så kunne det jo også ske, at opløsningen tager ud, så bundfeltet bliver meget svært at se. Så det, lige præcis som bundfeltet bliver svært at se. Der er ikke lige så meget der til. Så min konklusion er, at saltene at nogle salte er tungeopløselige, og derfor danner de bundfald i vandet. Ved at kende ionerne og bruge en opløsningstabel, kan vi jo så få se, hvad der sker. Fældingsreaktionerne viser jo også, hvordan nye stoffer de opstår i en blanding. Og det kan ses som bundfald i forsøgene. Tak fordi du gad at se med. Det var mere eller mindre alt, hvad jeg havde herfra. Ja.